Vi skal snakke om vores medlemskab af FN og om vores medlemskab af NATO, og hvordan de to medlemskaber nogle gange har givet anledning til forskellige brydninger. Men jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge dig ad. Når Danmark gik med i FN som en af de første 51 nationer i 1945, handlede det så primært om realpolitik, sikkerhedspolitik, eller var der også idealistiske overvejelser? Det handlede især om realpolitiske overvejelser i 1945. Og det var realpolitiske overvejelser, der vedrørte for det første at komme med i det gode selskab af allierede, der havde kæmpet mod aksemagterne. Dem var Danmark jo ikke en del af. Så ved at komme med i FN, så blev man en del af det gode selskab. Og så handlede det også om, at når man skulle formulere et sikkerhedspolitisk ståsted fremadrettet, så kunne man ikke formulere neutralitetspolitikken som et sådan sikkerhedspolitisk ståsted, fordi modstandsbevægelsen, da befrielsesregeringen skulle dannes i 1945, krævede, at politikerne gjorde op med neutralitetspolitikken. Så det var ikke en mulighed. Den kolde krig var jo ikke begyndt, men der var spændinger mellem øst og vest, og på det tidspunkt mellem Storbritannien og Sovjetunionen. Og Sovjetunionen havde samtidig militære tropper på Bornholm, det havde de indtil marts 1946, og der tilkendegav Sovjetunionen over for Danmark, at man ikke skulle samarbejde for meget med ensidigt med den vestlige side med Storbritannien. Så ved at formulere FN, eller have FN som et sikkerhedspolitisk ståsted, så kunne man imødekomme et realpolitisk hensyn til både modstandsbevægelsen, det vil sige indenrigspolitisk og udenrigspolitisk, til den her balancegang, begyndende balancegang mellem Sovjetunionen og Storbritannien. I 1949 der tiltræder Danmark Atlantpakken, som danner grundlag for NATO. Men hvorfor var det egentlig nødvendigt at tiltræde NATO, når man nu allerede var medlem af FN, og FN kunne stå som garanten for fred og sikkerhed i verden? Danmark tilslutter sig Atlantpakten i 1949, fordi der hos Socialdemokratiet, Venstre og de konservative er en enighed om, at det internationale trusselsniveau er stigende. Det er der enighed om med henvisning til krise i Berlin, kup i Tjekkoslovakiet og et sovjetisk tilbud til Finland om en venskabspagt. Samtidig så er det jo sådan, at der er vetoret i FN's Sikkerhedsråd, hvormed sandsynligheden for, at stormagterne kan nå til enighed om, at FN skal gribe ind i en international konflikt, den vil være ganske lille. I starten af 50'erne, der er NATO jo så for alvor etableret, og vi har de her to organisationer på den ene side, NATO, på den anden side FN. Kan man sige, at der er en solid arbejdsdeling mellem de to organisationer, når vi taler om deres betydning for dansk udenrigspolitik under den kolde krig? Med fokus på FN, så er det den her mere langsigtede, normative, værdipolitiske del af udenrigs- og sikkerhedspolitikken, og NATO er en... Den bliver jo også langsigtet, men den er tænkt som sådan mere kortsigt forsvarspolitik, så længe FN ikke virker, hvilket vidner om, at man faktisk holder fast i den her FN-vision. Og i praksis så er den arbejdsdeling jo selvfølgelig ikke så skarpt optegnet, fordi i FN-politikken, den er jo ikke kun langsigtet, den er jo også kortsigtet. Der er jo spørgsmål om koloniafvikling, der er spørgsmål om nedrustning, og der er der jo hensyn til NATO, som melder sig, når man for eksempel skal tage stilling til et helt konkret nedrustningsforslag, skal der være en atomvåbenfri zone i Europa, så er der jo et hensyn til NATO. Der er en udvikling, som er således, at Danmark i 1950'erne, frem til begyndelsen af 60'erne, i udpræget grad stemmer sammen med NATO, eller ensartet med NATO-flertallet, så begynder Danmark at stemme mere selvstændigt, og der snakker vi stadigvæk kolonispørgsmål og nedrustningsspørgsmål. Men der er påfaldende nok også altid en grænse for den danske selvstændighed. Når man rammer ind i en mur, der hedder, det her går ud over NATO, så stopper den her støtte. Og sådan en FN-by skal selvfølgelig også have en shop med en masse merchandise. Det skal den da. The Founding Fathers af FN, de forestillede sig sådan en shop her i 1945. Nej, jeg tror, de tænkte på den internationale verdenssituation og ikke på merchandise. Men jeg kan jo se, at man rent faktisk kan få din bog herinde sammen med en hel masse andet. Skal vi ikke gå ind og se, hvad man egentlig kan få? Jo, lad os det.
da muren så falder, og den kolde krig slutter i 89-90, så kunne man jo forestille sig, at FN-politikken fik langt større betydning for Danmark end NATO-politikken, fordi der ikke længere er den samme behov for hård magt. Er det det, der sker? Der sker i hvert fald det, at man bliver meget optimistisk omkring FN-politikken. Det er ikke sådan, at man dropper NATO-politikken, fordi der er også en usikkerhed omkring, hvad der kommer til at ske i verden, så man fastholder NATO. Men en optimisme og en positivitet omkring FN i første halvdel af 90'erne bestemt ja. Man får jo en politik i Danmark, man kalder aktiv internationalisme i begyndelsen af 90'erne. Hvad er det, den går ud på? Jamen, den går jo uegentlig ud på at booste det, som har været den danske FN-mission op gennem den kolde krig, en satsning på international ret og kollektiv sikkerhed og fredelig tilgang til konfliktløsning, mægling, forhandling, dialog, retsgrundlag for internationale militære operationer. Og netop fordi, at den kolde krig forsvinder, mener man, at der bliver en større mulighed for, at stormagterne i Sikkerhedsrådet kan nå til enighed, og dermed så kan FN gribe ind i verdens konflikter. Så og det er egentlig den Danmark... danske, gamle danske FN-vision, der nu kan føres ud i... Ja, for den kan man sammenfatte i det her begreb internationalisme. Men det er jo sådan en relativt kort periode, vi fører den her aktive internationalisme. Der sker noget i 1995. Hvad er det, der ændrer hele den danske FN-politik på det tidspunkt? Der sker jo det, at FN har nogle militære operationer, griber ind rundt omkring i verden. Det er blandt andet på Balkan, Bosnien-Herzegovina, og det er i Rwanda i Afrika. Men der sker der jo så netop nogle ting, der gør, at man ikke kan fastholde den her optimisme, man havde i starten af 90'erne. FN har ikke tilstrækkelige mandater og kan ikke formå at skabe fred i de her områder. Er på Balkan nødt til at overdrage operationen til NATO. Og senere hen, så bliver det jo NATO, der i Kosovo i 1999 beslutter uden FN-mandat at gribe ind. Der deltager Danmark stadigvæk. Det er et markant skift, vil jeg mene, i dansk udenrigs- og sikkerhedspolitik. Nu har vi talt lidt om NATO og FN's betydning for dansk sikkerhedspolitik siden 1945. Men nu står vi jo her i FN-byen i København, og det er jo en bygning, vi fik i 2013, på et tidspunkt, hvor engagementet, det danske engagement i FN er blevet mindre. Vores andel af BNP, af udviklingsbistanden, er mindre, end den var for 20 år siden. Vi er gået i krige uden FN-mandat osv. Hvorfor er det, at FN vælger at lægge sådan en markant bygning i København? Det er et rigtig godt spørgsmål. Hvis man kigger på, hvad FN's daværende generalsekretær Ban Ki-moon han sagde, så henviste han faktisk til dansk udviklingsbistand, fordi den kan anskues over en længere tid. Og hvor han siger, at Danmark skal være stolt af sin indsats, og Danmark har faktisk været blandt den håndfuld lande, der har levet op til FN's mål, og i nogle perioder i Norge overgået de her mål. Så man kan tage det lidt som udtryk for en anerkendelse af en dansk FN-indsats over en lang periode.